igen Mark Strudal. Luerne efter chancen, og den er der. Og dermed Danmark foran med 1-0. Spillet 28 minutter. Et rigtigt Mark Strudal-mål. Store op. I landsholdsdragten. Skifting igen. Elstrup. Brian Jensen. Og det er Strudal igen. Og træværket redder for Tony Miola. Afleveringen er dejlig at arbejde videre med. Og det var vigtigt, vi fik det også. Og der var Klottelsen og udligningen. Slet ingen opdækning i det danske forsvar. Og det udnyttes af nummer 4, Bruce Murray. Så. God aflevering til Kjeldberg. Og der er den. 2-1 til Danmark. Og det må kaldes en resolut afslutning fra Jakob Kjeldberg. Brian Kaus, der blev taget ud. Og der kom ind. Det er svært at overskue. Og så er udligningen der. Målscorer Joe Max Moore. Igen eftersmølleri i det danske forsvar. 2 forsvarsfejl. 2 amerikanske scoringer. Men selvom forsvaret kiksede, var der også flere lyspunkter i årets første landskamp. Richard Møller Nielsen pegede selv på Mark Strudal som en mand, der for alvor kom tæt på Danmarks VM-landshold. Mark Strudal var pågående og hele tiden målfarlig, og det ligger i luften, at han får chancen i næste måneds prestigekamp mod Argentina. Et andet emne til den kamp må være AGF'eren Stig Tøfting. Da Tøfting fik chancen efter 20 minutter spil, kom han forbavsende hurtigt ind i kampen, og han satte hele tiden sit præg på midtbanen, skilte sig fornuftigt af med bolden og ligner den type, der har evnen til at vokse med opgaverne. Og det er den slags kvaliteter, der kan blive guld værd i årets VM-kvalitet.